Nu skal vi hilse på en særdeles frisk fødselar. Aalborgenseren Tora Nielsen fyldte i dag 105 år, og hun bor stadig i sin egen lejlighed. Lejligheden i Vejgaard er fyldt med Toras stolte børn og plejepersonale. Og tillykke med fødselsdagen, Tora. Ja, tak skal du have. Selvom det kniber lidt med hørelsen og synet, så er 105-årige Tora Nielsen glad og tilfreds. Prøv at se, mor, hvad du har fået. Og nu er der brev fra dronningen. Så det er pænt gave. Så hun har alligevel fået at vise, at forlover. Tora Nielsen blev født i 1906 og kom ud at tjene som 18-årig. Hun fik 7 børn sammen med ægtemanden Otto, men måtte passe børneflokken alene, da hun blev enke som 49-årig. 2 jobs skulle der til for at brødføde familien. Ja, det er også det, jeg vil sige, at jeg slet. Men det er nok derfor også, at jeg er så stærk. Jeg holdt til hænderne i orden og benen og det hele. Vi skal jo have et bitte glas, mor. Ja, det skal vi da. Nu er det blevet tid til snaps. Sådan en nyder Tora med glæde. Skål. Gennem årene er Toras familie knopskudt med 9 børnebørn og snart 18 oldebørn. Og fødselaren er stadig sulten på mere. Hun nyder tilværelsen. Hun vil gerne have en snaps og helst til begge ben. Og en sild, det får hun hver dag. Så det er nok også noget af det, der holder hende i gang. Det er hendes gode, store appetit. Der er ikke ret mange, der spiser så meget, som hun gør. Og du skal bare nemt til, mor. Skål. Og tillykke med fødselsdagen. Ja, vi siger altså også tillykke herfra. Imponerende. Senere så blev Tora fejret ved en stor middag med 60 indbudte gæster.